så vil jeg gerne byde velkommen endnu en gang til endnu et fester her på Danmarks Jernbanemuseum med præcis 10 minutters forsinkelse. Jeg håber, at så mange som muligt er kommet ind. Jeg tror stadigvæk, der er et par enkelte ude i køen, men vi har kunnet se, at de er inde i løbet af har fået sekunder, så de må så undvære min indledende ord. Welcome to all and everybody. Thank you.
Thank you.
Kan man nu sige, at det er ODIN ved 5. maj?